Jamen det her, det er Nørrebrogade, Nørrebros runddel Danmark. Jeg står lige her foran Assistenskirkegården. Og her, der er Nørrebrogade fuldstændig spærret af, fordi alle de her sortklædte mennesker, tilsløret, og små børn, der også er tilsløret, er til en form for begravelse, gestus over for profeten Mohammeds barnebarn, som døde i retfærdighedens navn for 1400 år siden. Det fejrer de så hvert år på den her måde. Jeg synes, det er skrækkeligt, må jeg sige. Jeg har svært ved at genkende Danmark, når jeg ser og hører det her. Det er meget højlydt. Og det er utrolig sort og utrolig mørkt og grimt, det hele. Det her kan jeg slet ikke forbinde med Danmark overhovedet. Jeg kan bare stå og se undrende til. Det er ikke sådan, Danmark skal være efter min mening.